Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne mobiltaske fra Octopus. Super smart skindtaske lavet i en flot kamelfarve. Der er sat stjerner på her, der matcher i farven. Og ellers vil jeg sige, hvis vi ser den bagpå, så kan vi se, at der er et stort lynlåsrum her. Der er plads til at sætte skulderrem på, og den er altså meget lang, så den kan også gå hele vejen over på kryds. Du kan også vælge bare at tage den af. Hvis vi åbner tasken med magnetlukken, kan vi se, at der er et stort rum, men der er også plads til 3 kreditkort indeni. Og mobiltasken her har altså en god stor størrelse, så den kan også godt rumme alle de store smartphones. Har du lyst til at vide mere om mobiltasken, så spørg mig eller kig forbi.